hjerteligt velkommen til Freak World, episode 3. Ja, det er 3. Vi sidder sammen med Christian. Desværre, Magnus kan ikke være med. Og ja, vi skal campe hjem. Ja. Okay, lad os skrive ned. Indtil videre har mig og Danny fået cirka 2-6 brød. Ja, jeg har 60 meget, mand. Nu går vi efter... Ja, og jeg har 18 kå nu. Og så bliver vi mega rige, jo. Så når vi står bare og camper, så ja, det er det her, når vi så skal gå for. For eksempel, man skal bare være mega tavle, når man skal gå FK. Så stiller alle sig bare sådan der. Det var der engang nogen, der var, ikke? Så blev de kigget. Ja, efter 10 minutter. Nej, det er pænt irriterende sådan noget, når folk de gør sådan noget. Fordi, ja. Så er man jo ikke nogen mulighed for at kunne. Okay, lad os gå op og få nogle masse penge. Så jeg råd til at ringe op. Jeg regner med, at vi bringer op i den her episode, hvis vi gør nok penge. Og måske næste. Jeg tror ikke, vi får så mange penge. Wow, der står mange heroppe. Hvor mange penge har du? 21.000. Og i morgen skal du få en hus, så har jeg noget snæft en gang imellem. Ja. Okay, der kommer en løbende der. Vi går kun også til folk, der kommer ned. Vi går ikke ud for at lægge ting. Jeg stiller mig derop igen. Det kan jeg huske, det gik meget godt, så fik vi ham der i jerngarden. Der kommer en, der kommer en. Wow, fuck. Jeg blev flægt. Jeg får min gang, så kommer han ned. Rip. Mange, fik du nogle ting? Nej, desværre. Jeg fik et svær. Jeg flækkede lige en, men jeg ville lige være selv at dø. Men jeg har masser af mad, så var skønt at have lidt. Shit, det var intens, mand. Kom så, kommer du ned til mig, lille ven? Kom så, lille ven. Kom så. Okay. Så havde han ikke engang noget, what? Sådan. Det ligger lige derude. Jeg tror bare, jeg har det godt. Vil du have lidt mere mad? 2 sekunder, der kommer en jerngrej nu. Klar, 3, 2, 1, gå ud, nu. Læg, du er ikke. Nej, jeg fik ham. Fik du alle hans ting? Jesus Christ, ja. Hvad havde han? Intet, han havde 55 jord. Jeg tror nok, han tror, man kan sælge jord. En med kæmmesen, der bare kan lidt jord til dig. Okay, du har 2 sæt irons, giver nu. Ja. Vi går lige herned, hvor er det? Jeg slår du lige til dem? Ja. Okay. Ja, hvor var det, når vi droppede det sidste? Du var her om bag. Bare løb derhen. Ja, der. Bare prøv det. Sådan. Husk på, at vi skal hurtigt op og kæmpe lidt mere, jo. Wow, der står også bare mange her, mand. Hvis nogen går ud, ikke, så flækker vi dem bare, og du skal ikke virke på. Nå ja, det her skal du komme til at tage på. Næste dag, hvor granat glemt at tage det af. Er der vagterne her? Nope. Okay, jeg har en idé, jeg har en god idé. Jeg løber ud med gear på, så kommer ham der Frederik efter mig, ikke? Nej, lad være. Jo, for så kommer du i backst. Go, nu. Det tror jeg bliver, jeg ved det ikke. Nej, jeg fik ham sgu. Jeg dør, jeg har et halv oppe i. Jeg fik kun hans sko. Jeg har bare fået fuld inventory og alt muligt. Jeg så, hvordan der flækker, for nogen kan godt komme med hakkebomme på bare 20 inventory. Ja, jeg fik lige en hakkebomme, tror jeg nok, det var det. Og hele mit inventory, det var helt fyldt op med alt muligt. Mest hakker og sådan noget, det var. Du er til gear på, hvis du kommer med mig, guys, fordi så er det lidt mere beskyttet. Ja, i stedet for at ham der Iron Gun, han kommer, så dør vi. Det kan jo svært, at vi skal prøve at gå på en vagt. Det kan da jo meget sjovt, bare lidt væk. Jo, til sidst i videoen. Så skal jeg ud og tage min mod på, så hun varmer det op til fejl. Så vi kan se, hvor meget liv de har. Ja. Gå ud nu. Nu. Nej. Og jeg er lige ved at dø. Jeg har fået en del liv, så ja, nu er jeg klar. Ja, ikke nu. Det er folk, der løber efter os. Ja, go.
Det er skraldemanden. Okay, bare gå op, bare gå op. Gå ned, gå ned, gå ned. Gå ned. Der kom lige en vagt. By the way! Jeg dropper lige seeds ned hen til ham. Han går ikke engang ned og tager dem. Så hvad sker der? Nu går vi i hvert fald ikke ned og flækker. Skal vi ikke prøve at flække ham? Nej. Nej, det er for dumt. Skal vi i hvert fald trappe ham i søvn først? Simpelthen, jeg tror godt, vi kunne. Ja. Så nu er jeg gået væk. Flæk ham, flæk ham. Hey, pas på bagfra. Jeg er nødt til at stå og hoppe, for ellers skal jeg ikke se noget. Jeg har alt ingen. Kommer bare to, faktisk. Jeg tror, det er en af de, jeg har hakkerbomber. Men en af efter det tog, vi gav mig, han bliver jagtet. Aha. Okay. Der er ikke så meget at gøre ved det, hvis vi dør. Men nu er der så mange. Nu. Okay, der står en jernguy, der står en jernguy. Ja. Man kan bare slet ikke engang gå ud før. Du må også være i F5, før jeg kan se, hvor man kan. Jeg står bare altid og håber. Jeg overvejer seriøst bare meget bare løbe ud. Der kommer en nu. Go! Boing, boing, boing. Yes, jeg kom væk, mand. Jeg stiller mig herop. Bare lige løbe ud nu. Hjælp mig. Jeg bliver svært på dig hen. Jeg går lige tilbage til den lige hen. Nej, det gør jeg ikke. Køberne har det. Ja, jeg fik et stykke brød. Woo! Jeg har et par jernsko til dig, hvis du kan bruge det. Nej, jeg flikker bare. Hør ved at flikke en person foran. Du har. Jeg bare andet. Men skal jeg ikke købe en helt normal celle, når jeg, altså når vi ikke kommer op, eller skal jeg købe mig et kæmpe celle? Ja, bare en helt normal. Okay, jeg flækkede lige en helt egen gang. Ja, men uden sko, ikke? Ja. Jo, jeg har en sko. Hey, kom. Hey. Kom ind og selv. Det var ham der dyven, vi dræbte. Ja. Det kan du huske tidligere, altså hvor vi mistede hans sko. Jamen! Ja, jeg fik lige 4 brød. Skal du ned? Ja, der er en sko. Ej, så får jeg selvfølgelig en sko. Ups. Har du noget mad igen? Ja, jeg har masser. Der. Gå ud nu. Lækker du ham? Lækker du? Ej, rip noget ind. Husk nu til gear af, hvis når du kommer en vagt. Jamen jeg stiller mig bare her og gemmer mig. Han kommer ud nu igen. Han er ude efter mig. Ja. Ja, den der, den havde du så ikke lige set, Emil. Boost. Jeg kan ikke engang slå dig. Yes, vi fik ham. Jeg er bare så pisse bange for, at der kommer en vagt. Bare ind i cellen hos eller noget. Ja. Der står 10 en vagt, når man gør mig. Jeg går ind i selvgangen, så jeg tager lige hurtigt mit gear, jeg går ind i selvgangen. Det vær med det. Sådan. Er du inde? Ja. Skal du lige op og tænde nogle ting? Ja, bare lige vær tål, bare lige med gearet hurtigt. Få det spurgt på. Jeg har bare ikke at dø. Altså, vi ved godt, at det ikke er altså, at vi hele tiden kæmper BM. Ja, men altså, vi camper en del. Nogle gange så løber vi jo lige op med tingene. Jeg har en masse weed. Skal jeg sælge det? Og 12 brød? Ja. Nu har jeg 27 brød. Vent lige, jeg har noget mere weed i min celle, der. Hvor meget weed har du tilbage? Jeg har 0. Har du også huset din farm? Mhm. Ja, jeg har 6 brød her. Ja. Så spørgsmålet er måske, om vi godt kan vinke op i dag. Ja, hvis vi når det. Okay, jeg gør noget helt fedt. Er du sikker på, at der er noget weed, der vokser? Ja, 100. Jeg har nemlig et
1 minut tilbage. Er du klar? Jeg løber. Men det er ikke noget. Hvor du henne? Jeg står nede ved portalen. Så er vi ikke der. Ja, jeg klarer noget igen. Kom. Okay, 3, 2, 1, nu. Jeg blev kigget. Masse mord. Ja, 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 ja. Ja, men jeg fik lige en jerngej. Og en med et jernsvær. Endnu mere jerngear. Holy crap, jeg pvp'ede den godt der. Galt, det så sindssygt ud. Jeg fik 2 sæt jerngear. Gæft, det så sjovt ud. Hvor meget brød har du? Jeg har 33. Okay. Og mit hjerte, det begyndte også, altså også bare at dunke, da jeg kom og løb. Hvor meget brød, hvor mange penge har du? 21.500 her i starten, når så meget jeg får. Du har også bare for meget. 30.000 har jeg allerede fået nu, sådan der. Okay, så jeg har solgt det hele. Jeg har fået 32.000, ja i. Så mangler jeg 18.000. Okay, har du brug for noget jerngear? Jeg tror lige, jeg løber op i med det i sind. Jeg har lige fået 2 sæt jerngear. Okay, kom. Ja. Og forresten, jeg vil også lige sige tusind tak for de 600 subs. Der er en backboard her, så lad være med... Jamen, det er en gang, så kom jeg til at slå ham, ikke? Og så gik backboarden på mig. Godt, kom. Jamen, jeg har spurgt alt, hvad vi kan. Jeg har mega meget gear på mig. Ind med gear. Ej, sådan der. Og så hernede, der kan vi lige lægge... Wow, jeg har også bare fået meget mad. Prøv at kigge ned i den der chest, hvor jeg har mad. Jeg har også lige meget mad. Jeg har 7 stik næsten. Hvor meget... Har du noget weed? Nej. Jeg har lige stået i din farm, hvor du var i. Sådan. Så har du 1 brød med. Juhi! Tjekker lige list. Okay, der er en B-vær, der er en officer inden. Hvad hedder ham, der officeren? Jeg tror bare, vi dropper mere til for i dag, til vi sætter på nu af. Ja. Men vi skal lige prøve at gå på en vagt, ja, til sidst. Bare for sjovske. Ja, og så hvis det er... Når jeg lige har været nede og selv prøvet, så prøver vi at gå på en vagt. Bare lige for sjovske. Altså, hvis du har nok penge, så prøver vi at gå på en vagt. Jeg har 32.000. Slå. Ja, vi flikker ham lige så meget. Det kan vi lige så godt. Flik. Ja! Ja, jeg fik ham. Okay, jeg døde også. Åh, jamen det er lige meget, jeg fik ham. Så fik vi et til ekstra. Okay, jeg lægger bare lige alle hans jerngear i dit, okay? Ja. Så får du et helt nyt sæt. Wow, han havde en hakkebombe. Jeg lægger mit inventory fyldt op. Er du så ikke BM? Mhm. Jeg kommer ned, så kan du bare lige give mig... Du kan få en hel stack mad. Du kan vente lige med at droppe med gear. Jamen, det gør jeg sgu da heller ikke. Der er jo også en der. Kom. Du skal da ikke droppe svær, er du dum? Nej. Jeg har heller ikke brug for de der svær. Okay, kom her. Altså, vi kan altid bruge svær. Så kan vi altid gøre... Og et svær. Et sæt. Den er. Ja, nu har jeg 3 svær. Nå, det er sådan, nogle af mig. Ja, men jeg synes, at jeg har gået igennem på Jørgens svær. Okay. Så er der bare en, der kan gå op til B. Det kunne jeg... Nej, det kan jeg ikke længere. Hvor meget mangler? Jeg har 3 på. Nej, 300. Så her. Ja, det er godt. Lå den også, eller? Det var mit sidste brød. Ja. Vi har den der vane med, at man lige kunne hen og købe en hakke hver gang, man dør. Har du ikke også den? Jo. Den er bare pisse dum. Men altså, så har man noget kæmpe med hver gang. Hvis nogen af jer har en god prison server, vi kan spille på, så må I gerne skrive det. Altså, hvis vi får YouTube-udrænk og YouTube-sætter, så er det så...
Nej, jeg vil lige være flækket en. Ved du? Nej, han lukkede ned i BM. Jeg tror, han har prøvet på sig. Ja, det tror jeg også. Fordi han er virtual på vej derned. Det er ham der, som der kommer derhen nu. Det er en traktor, det er Thomas. Ja. Han har brød på sig. Ja. Han gik i hvert fald ind der, hvor man sætter brød. Så. Det var jo en kontakt ud fra. Pas nu på. Ej, gå væk med jer alle sammen, mand. Ja, jeg fik dem. Gør du flæk? Nej, nej, jeg fik dem. Jeg gider sgu ikke tjekke dem klar. Jeg har en eller anden mega dårlig vane med, hver gang der står noget i BM, så står jeg bare hele tiden og hopper sådan her op. Wow, så kan jeg se noget. Ja, ja. Okay, omtagerne igen med jer. Nu er bare en A, hvad der er en B, hvad der er. Åh, det er en spooky mand, hvis der lige pludselig kommer sådan en vagt. Vi går ikke på noget, hvis jeg er B. Så der er heller ikke blevet så mange ind, som der plejer at være. Nej, nu er du bare ingen nede i BM. Kommer han der? Nej. Jeg gemmer altså, mig her. Altså, måske skal vi være lidt rundt i stedet for at camp BM. Nå ja, det kunne måske være en meget god idé. Okay. Husk nu, hvad man kommer tæt på vagtbots nu. Valde gamer! Ja. Du skal sgu lige dø. Eller brød på dig. Ja. 24 brød. Åh! Morning! Jeg så, ja, godt kom, hurtigt, hurtigt. Boing, boing, boing. Jeg har droppet dem. Du må tage dem. Yes, man. Jeg er næsten. Okay, jeg fik næsten. Et til sat gear. Ja, et til Yankee, ja? Ja. Jo, han blev altså virkelig bange, da vi kom og løb ned mod ham, kunne jeg bare se. Han gik bare sådan virkelig meget baglæns. Okay. Jesus Christ. Hvor mange penge har du nu? Jeg er ikke lige ved, så nu begynder jeg at sælge det. Jeg kunne nemlig ikke sælge det, på grund af, at jeg ikke var nået hele vejen. Sådan, jeg har 38.000 lige nu, men jeg tog en stier. Jeg har lidt stier, 39.000. Okay. Næsten 40.000. Okay. Ja, du kan bare skrive. Ja. Jeg var ikke lavet på vejen ned mod brød, for jeg gad ikke løbe efter ham. Ja, det er sådan en pige, ikke? Nej. Nå, der er også lige en pige, hun ligger ned for at sælge. Det er en race ting, som der er en for racer. Okay, jeg løber rundt, ikke? Og så, Hvis jeg tænker, at jeg ikke kunne være sådan her BM. Ja, ja, jeg løber kun sådan lige rundt lige her. Altså, det kan du også. Og gå på Iron Guys og sådan noget, som der er på vej derned. Yes, jeg dræbte lige Morter T, mand. Han har masser af sten. Jeg må. Jeg kan ikke nå PP der. Kunne du ikke få noget PP der? Ham der. Nu, hurtigt. Nå, skal du lige dø? Ja, han er kun med lån. Okay, så er det bare 0'er, han der. Som står på BM. Ja. Jeg gemmer mig. Åh, jeg har ikke godt... Der kommer en vagt! Så han der? Nej, det er Benjamin. Hvad så Benjamin her? Jeg har lige nogle sten til dig. Ej! Din dumme vagt. Skal han ikke engang tage min sten, hva'? Om det er Malte, han har ingenting. Pas på. Vagt. Drop sig her. Nå, han dræber mig alligevel. Ja, han dræber mig. Jeg er død. Dræb mig. Ja, jeg fik ikke noget. Nej, jeg købte mig. Okay, for han siger bare sige tusind tak, hvis man havde. Nej, jeg køber bare ud. Nej, det er lige meget med at købe mig ud. 5 minutter. Haha. Nå. Tusind tak for at se med. Håber I smider eller like. Subscribe, hvis I vil. Ses bare i næste video. Hej hej. Og i morgen skulle jeg spørge om huset her, når jeg snæft en gang imellem. Ja. Okay, der kommer en løbende der. Og han kommer ikke med.
Vi går kun også til folk, der går herned. Vi går ikke ud for at lægge dem. Nej. Jeg stiller mig derop igen. Det kan jeg huske, det gik meget godt, så fik vi ham der i jerngarn. Der kommer en, der kommer en. Wow, fuck, fuck. Jeg blev flægt. Åh, jeg får min gang, så kommer han ned. Rip. Mange, fik du nogle ting? Nej, desværre. Men jeg fik et svær. Okay. Jeg flækker lige en, men jeg vil lige være selv og dø. Men jeg har masser af mad, så var skønt her lidt. Oh, oh shit, det var en tjens, mand. Kom så, kommer du ned til mig, lille ven. Kom så. Kom så, lille ven. Kom så. Okay. Nu. Så havde han ikke engang noget. What? Sådan. Det ligger lige derude. Jeg tror bare, jeg har det godt. Vil du have lidt mere mad? 2 sekunder, så kommer en jerngrej ned. Klar, 3, 2, 1, go. Okay, bare gå op. Gå ned. Der kom lige en vagt. By the way! Jeg dropper lige seeds ned hen til ham. Han går ikke engang ned og tager ham. Hvad sker der? Nu går vi i hvert fald ikke ned og flækker. Skal vi ikke prøve at flække ham? Nej. Det er for dumt. Skal vi i hvert fald trappe ham i søvn for? Simpelthen, jeg tror godt, vi kunne. Ja. Så nu er jeg gået væk. Flæk ham. Okay, pas på bagfra. Jeg er bare ikke klar til at pille. Er der nogen til at stå og hoppe, for ellers skal jeg ikke se noget. Jeg har aldrig en. Kommer bare 2 der er sådan. Jeg tror, det er en af de, der har akkerbomber. Men en efter det tog, vi gav mig, han bliver jagtet. Aha. Okay. Der er ikke så meget at gøre ved det, hvis vi dør. Men nu er der så mange. Okay, der står en jerngej, Ud, nu. Nej, jeg fik ham. Fik du alle hans ting? Jesus Christ, ja. Hvad havde han? Intet. Han havde 55 jord. Jeg tror nok, han tror, man kan sælge jord. Ja, fordi så er det ikke ude at have penge til det. En med kæmme, som der bare kan lidt jord til dig. Okay, du har 2 set iron spear nu. Ja, vi går lige herned. Hvor er det? Ja. Jeg slår du lige til dem? Ja. Okay. Ja, hvor var det, når vi droppede det sidste? Det var her om bag. Bare løb derhen. Ja, der. Bare portet. Ja. Sådan. Nu spørger på, at vi skal hurtigt op og kæmpe lidt mere, jo. Ja. Wow, der står også bare mange heroppe, mand. Ja. Plus, hvis nogen går ud, ikke, så flækker vi dem bare. Og du skal ikke virke på. Nej, det her skulle komme til at tage på. Men i stedet med granatlum, der tager det af. Er der vagterne her? Nope. Okay, jeg har en god idé. Jeg løber ud med gear på, så kommer om der Frederik efter mig, ikke? Nej, lad være. Baby. Hej og hjerteligt velkommen til Freak World, episode 3. Ja, det er 3. Vi sidder sammen med Christian. Desværre, Magnus kan ikke være med. Og ja, vi skal campe hjem. Ja. Okay, lad os skrive indtil videre har mig og Danny fået cirka 2 sæt brød. Ja, jeg har mega meget, mand. Nu går vi efter... Ja, og jeg har 18 kroner. Og så bliver vi mega rige. Så når vi står bare og camper, så ja, det er det her, når vi så skal gå for. For se, man skal bare være mega tavle, når man skal gå FK. Stiller alle sig bare sådan der. Det var der engang nogen, der var, ikke? Så blev de kigget efter 10 minutter. Nej, det er pænt irriterende sådan noget, når folk de gør sådan noget. Fordi, ja, så er man jo ikke nogen mulighed for at kunne. Okay, lad os gå op og få nogle masse penge. Så jeg er råd til at ringe op. Jeg regner med, at vi ringer op i den her episode, hvis vi gør nok penge. Og måske næste. Jeg tror ikke, vi får så mange penge. Wow, der står mange heroppe. Hvor mange penge har du? 21.000. Jo, for så kommer du i backstage. Go, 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 nu.
flex? Det tror jeg, jeg bliver. Jeg ved det ikke. Nej, jeg fik ham sko. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Jeg har et halv oppe i. Jeg fik kun hans sko. Jeg har bare fået fuld inventory og alt muligt. Ja, jeg fik lige en hakkebombe, tror jeg nok, det var det. Og en hele mit inventør, det var helt fyldt op med alt muligt. Mest hakker og sådan ville det være. Du vil tage gear på, hvis der kommer nogle egen guys, fordi så er det lidt mere beskyttet. Ja, i stedet for at ham der Iron Guy, han kommer, så dør vi. Det kan jo svært, at vi skal prøve at gå på en vagt. Det kan da jo meget sjovt, det var lidt blæk. Jo, til sidst i videoen. Så skal jeg ud og tage med min mods på, så hun varmt op til fejl. Så vi kan se, hvor meget liv de har. Ja. Gå ud nu. Nu. Nej. Og jeg er lige ved at dø. Jo, jeg har fået en del liv, så ja, nu er jeg klar. Ja, ikke nu. Det er folk, de kan løbe efter os. Så, ja, go. Vagt. Jeg tror, vagt er helt ud. Ja, der er vagt. Det er skraldemanden.